og rigtig hjertelig velkommen til den her video, hvor at det skal handle om de 7 grunde til, hvorfor folk de fejler på 80-10-10-kosten. Så hvis du har fulgt mig i noget tid, så ved du, at jeg snakker om en frugt- og grønt kost, som var rigtig god for mig. Det gjorde, at jeg blev helbredt naturligt fra en lang række sygdomme. Og jeg ved, at der er rigtig mange andre, som også prøver den her kost. Men desværre så oplever jeg gang på gang, at når folk prøver alene, så er der mange, som simpelthen fejler, fordi at, jamen, de har bare ikke den viden, der skal til. Så i dag der vil jeg simpelthen prøve at gå i gang med at gennemgå alle de her største grunde og årsager til, hvorfor er folk de giver op. Så den første, det er, at man falder i alt eller intet fælden. Og det vil sige, at man går i gang sådan rimelig effektivt, og så går der ikke ret lang tid, før at man bare kan mærke, at jeg kan ikke gøre det her, og jeg vil have den gamle mad, og jeg falder i, og så giver man simpelthen op. Fordi hvis ikke man kan gøre det 100%, jamen, så kan det hele være lige meget. Og det er desværre ikke den rigtige tilgang, vil jeg sige. Jeg tror, at det er meget bedre at så finde en procentsats, der virker for dig. Så det vil sige, at man kan gøre det måske 50%, 70%, 90%. Alt efter, hvad man har det godt med. I stedet for at sige, jamen kan jeg ikke gøre det 100%, så skal jeg slet ikke gøre det. Alt hvad du gør, vil stadig være bedre end slet ikke at gøre noget. Så der er mange, der for eksempel gør det, der hedder raw till 4, hvor man spiser opvarmet vegansk om aftenen, og så 80-10-10 i løbet af dagen. Så alt eller intet fælden, det er en af de helt klassiske. Den næste, det hedder kalorier. Fordi at mange, når de går i gang, har de ikke rigtig sat sig ind i, hvad det egentlig er, man skal spise, og i hvor store mængder, og hvor mange kalorier de skal have, og sådan noget. Og det, som der så sker, jamen det er, at som regel får man ikke nok, og så begynder man at tabe sig, man bliver tung og træt, og man kan bare se, at det her, det virker ikke, altså. Så hvordan får man nok kalorier, og hvordan ved man, hvor meget man skal have, og sådan noget, det er det, som folk simpelthen ikke har fået nok viden om. Der er også nogen, der spiser for meget, fordi at de måske spiser raw till 4, og så tager man på. Så der er sådan nogle udfordringer, der gør, at folk giver op. Nummer 3 på listen, det er detoxen. Og det vil sige, at man ikke er klar over, at der kan komme en detoxperiode. For nogen så bliver det bare bedre og bedre, det med helbred hele tiden, men for andre så begynder kroppen virkelig at rydde op og rense ud, og så får man altså nogle symptomer i starten, som gør, at tingene bliver værre. Det kan være hovedpine, slim og snot, maveproblemer, eller at det man fejler faktisk bliver værre i en periode. Og så er det, at folk giver op, fordi de siger, jamen det virker ikke, jeg får det værre, og ja, så giver de op. Og det er jo rigtig, rigtig trist, når det faktisk er en vigtig del af processen. Så man skal også selvfølgelig vide, hvordan man kommer ind i kosten, fordi man kan faktisk kontrollere den her detox, så overgangen er vigtig, og hvordan man styrer det, så man ikke giver op på grund af, at man får det lidt dårligere. Det næste, nummer 4, det er, at man får 80-10-10-principperne forkerte. Så igen, man har ikke helt styr på, hvor meget man skal spise de forskellige ting. Man har ikke tastet det ind i en online kalorieprogram, og man ved simpelthen ikke, ja, hvor meget man egentlig får hver dag, og er fedt og kulhydrater og protein og sådan noget, ikke? Og hvis man for eksempel spiser for meget fedt i forhold til sukker, jamen så bliver man tung og træt, eller kan få candida, eller ustabil blodsukker. Så det er altså bare super vigtigt, at man har styr på de her principper. Og ja, det er der desværre mange, som tænker, nej, jeg kan ikke spise så meget frugtsukker. Der er også nogen, der er bange for at spise frugtsukker, fordi at de oplever symptomer i starten, men det er fordi, at de har nogle gamle ting i kroppen, der skal ud først, før at de kan trappe op i kosten. Og der er det altså hele overgangsperioden, som er super vigtig. Så er den næste, nummer 5, det er socialt. Og det kan være svært, fordi man føler, man bliver socialt udstødt eller anderledes. Man føler, at folk dømmer en, eller at man ikke kan gå ud og spise, som man kunne før, eller ja, sådan nogle ting. Og der tror jeg, det er rigtig, rigtig vigtigt, at man får nogle nye strategier og nogle nye måder at gøre det på. Altså, jeg har et meget socialt liv, og i dag der er jeg faktisk der, hvor at folk mange gange bliver inspireret af mig, i stedet for at synes, jeg er en mærkelig en. Så der er en masse ting, man kan gøre for at ændre den måde, man er sammen med andre mennesker på.
Og lige pludselig synes de faktisk, at det man gør er vildt spændende, og så vil de prøve det. Det har jeg prøvet rigtig meget. Så ja, igen, det handler om viden, det handler om strategier. Nummer 6, det er trangen til den gamle mad. Og den er rigtig, rigtig stor hos mange. Og det betyder simpelthen, at jamen, man prøver at spise frugt og grønt, og lige pludselig står der bare bolle med ost i panden på en. Eller jeg skal bare have mine cigaretter, eller hvad det nu er. Og det mange ikke ved, det er, at nogle af de ting, vi går og har lyst til, jamen der er vi simpelthen afhængige af dem. Så der skal det nærmest ligesom, hvis man skal trappe ud af rygning, jamen så skal der en kold tyrker til. Men der er også ting, som man får lyst til, fordi at kroppen har mangler. Altså fordi man måske ikke har fået nok af de forskellige, ja, næringsdele, og man ikke har en viden om, hvad det er. Det kan også være, at man ikke får nok kalorier, jamen så får man også lyst til ting. Det kan være, at man i det hele taget bare er sulten. Og de her ting skal der altså virkelig arbejdes med, hvis man vil have succes på den her kost. Så den sidste, det hedder et quick fix, fordi at der er mange, som tænker, yes, jeg gør det her, og så er jeg rask i løbet af 0,5. Og hvis man så ikke bliver det, jamen, så tænker man, det virker ikke, og det går for langsomt, og jeg giver op, og jeg vil hellere have en pille, som kan fjerne mine symptomer her og nu. Og desværre, altså den her kost, det er ikke et quick fix for helbred. Det er en langsom måde at genopbygge ens celler og organer og krop på, simpelthen bid for bid, og det tager tid. Altså det tager, jeg tror, 7 år at genopbygge alle celler i hele kroppen. Så prøv at tænke på, at det du har spist de sidste 7 år, det er det, din krop er lavet af i dag. Der skal renses ud, og der skal bygges op, og der skal rebalanceres hormoner og alt muligt. Og det er altså bare ikke noget, der lige kan gøres fra den ene dag til den anden. Så man skal være indstillet på, at det er en langtidsinvestering i ens helbred. Så ja, det var de 7 grunde til, at folk de fejler på kosten. Og hvis du sidder og tænker, ja Louise, jeg vil gerne give det her et forsøg, men jeg ved stadig ikke helt, hvordan jeg så gør det og får succes den her gang, så har jeg lavet et 8 ugers online mentorforløb, som du måske kunne være interesseret i, hvor jeg simpelthen tager folk i hånden og så uge for uge fortæller, hvad skal du spise, hvad skal du gøre, hvad skal du fjerne, hvordan trapper du ind, hvordan undgår du alle de her udfordringer, som jeg sidder med, som jeg lige har siddet og gennemgået. Så det er noget med, at du får en masse strategier og idéer og ny viden, som simpelthen gør, at du får succes frem for at give op halvvejs. Og det her mentorforløb, det starter det næste jeg kører, det starter den 11. marts 2018. Og linket det her, men hvis du ser videoen efter der, jamen så kommer der nok nogen igen senere, så prøv at gå ind på hjemmesiden og så tjek, hvornår det næste er. Det er et gruppeforløb, hvor at vi simpelthen hver uge mødes online på videokonference software og så snakker sammen alle sammen, hvor jeg underviser i forskellige emner, og vi har en lukket Facebook-gruppe, hvor man kan stille spørgsmål, og der bliver man altså, så længe jeg har min Facebook-side, der er den gruppe tilgængelig for dig. Og man får også en personlig coaching med mig i forløbet, og jamen, så er der ellers en masse materiale med kostplaner og alt muligt. Ikke? Så det vil for mange gøre det så meget nemmere at komme i gang. Altså man står ikke alene med det, man får et netværk, man har nogen at spørge til råd, så man kan bruge de videoer og det materiale, som der er med i forløbet, og simpelthen få støtte og sparring, og det der kærlige spark, når man er ved at give op og står midt i alle problemerne. Ikke? Så hvis du synes, det kunne være interessant, jamen så er det altså linket her, og så skal du være meget velkommen, og så vil jeg rigtig gerne hjælpe dig. Så ja, det var egentlig det for nu, og her til sidst, så vil jeg bare sige, at hvis du vil følge mig på de sociale medier, jamen så er der YouTube her og Facebook og Instagram, og så kan du se alle de ting, jeg går og laver. Og så selvfølgelig min hjemmeside, som du er meget velkommen til at gå ind på. Kan du have en skøn og dejlig dag. Hej hej! Er du blevet nysgerrig for, hvad det er for en kost, man skal spise for at opnå de her resultater? Så gå over på min hjemmeside RaskPåRaw. Her kan du nemlig downloade min gratis kom i gang guide, som fortæller dig meget mere om principperne, så du selv kan komme i gang. Og hvis du er klar til at tage dit liv og helbred til endnu højere højder, så lad mig coach dig helt personligt, så du får de allerbedste resultater. Vi ses på min hjemmeside. Hej hej!